til at sige Vinterbakken, fordi at Dyrehavsbakken har i dag åbnet, og der går måske lige noget tid, inden man får sådan en vejrsituation her at se, også med blade på træerne osv. Derimod der har det set sådan her ud ved åbningen i dag. Pjerrot, han skulle måske nærmest have haft sin pelshue på. Han åbnede den i gråvejr og med sne, og ejerne her måtte altså også hen og skovle sne af borer og så videre. Og efter sigende så er fadelsanlæggene i flere restauranter altså frosset til. Og en tradition hvert år for nogen i hvert fald, det er, at man kører på motorcykel til bakken, og det gør man fra Nørrebro. Og nu skal vi faktisk direkte til Nørrebro, hvor en flok motorcyklister er på vej. Og du står derude, Henrik Hansen. Det må da være en kold fornøjelse at tage til Vinterbakken. Ja, altså, jeg har ikke taget den rette påklædning på i hvert fald. Det er vådt og klamt i vejret, og det sneer, som man kan se her på kameraet. Normalt der plejer altså at være flere tusind motorcyklister her på Nørrebrogade. Og hvis vi kigger bagud, der er maksimalt kommet 100 stykker. Det er suverænt lavrekorden her på Nørrebrogade. Og politiet de har også frarådet al udkørsel på de tohjulede kværne, vi skal se her lige om lidt. Og med mig, der har en, der har trodset kulden, der har trodset vejret. Politiet siger, at det ikke er nogen god idé at køre, Kenneth. Men hvad i verden har du gang i? Bare det politiet siger, at det ikke er nogen god idé, det gør det jo sjovt. Altså, jeg vil så sige, hvis du prøver at kigge på det på din kværn, Kenneth. Lad os prøve at kigge lige på din kværn. Den ser ret robust ud. Altså, kan den holde til vejret? Det kan den i hvert fald, og den kan også holde til at vælte. Det sker der ikke det store ved, så får den bare en klat grøn maling. Du fortalte mig, at du har gjort det ved din cykel, inden du kom her i dag. Kan du fortælle, hvad det er? Ja, der var nogle ridser på den, patina, som vi også kalder det for, og de fik en grøn klat. Du mener, at det er helt sikkert for dig at køre til bakken nu, på trods af, at det er minus 5 grader og en masse sne? Jeg er godt pakket ind i plastik og i gummi, så der sker ikke noget, hvis jeg vælter. Der kommer måske en ris på motorcyklen, men det er også det. Jeg kan ikke lade være med at se på den her and, du har placeret her foran på motorcyklen. Altså, hvad i alverden symboliserer den? Jamen, det er Dog MC. Det er Dog MC, og det er vores værmærke. Jeg kan høre, hvorfor i alverden er det så vigtigt for dig at være her på bakken? Den skal jo åbnes. Den skal jo åbnes, så... Og ved du hvad, du må have en rigtig, rigtig god tur og køre rigtig forsigtigt på trods af vejret. Se at komme afsted. Tak. Ja, god tur op til Dyrehavsbakken, eller ja, Vinterbakken. Lad os håbe, at vejene ikke er alt for glat.